Så Lasse, nu begynder vi. Det her det er sådan mit startsted. Det her spawner, når jeg ved. Så vi går lidt sådan noget. Det er sådan den lille tur ind i mit lille hjem. Det er sådan den der personlige undervisning her. Der er lidt vej at gå. Det er sådan en underhøjelig tunnel, jeg har lavet. Så nærmer jeg snart. Ja, du ser der så din dør i vejen. Så kommer vi ind her. Der er mit lille arbejdsbord med watch og workbench. Og så er der min personlige fælde her. Og hvis du så går der ind i mellemtiden, så er du lidt et problem, fordi den kun åbner til det ved at du står på den der. Det her det er sådan mit indgangshus med gasportal. Du lige gå op ad den yderste trappe her, eller inderste. Og det er så ind til min have. Og nu er det skal have, så nu skal blive oversvømmet, så jeg ikke kan komme udenfor. Så kan vi lige opad her. Så er det så udgangen ind til min lille ovenlysvindue her. Det er herhen og ud mod havet. Jeg har ikke lige nogen minivogn, så jeg ikke lige vise min togbane hjemme, det kan vi gøre senere. Så vil lige gå ned ad her, ned til mit soveværelse. Der skal også dør her. Så min lille seng og mit skrivebord her med et billede ovenover. Så er der lige udgang på soveværelset her, vi går hen ad her. Der er så heroppe op til mit lille kamin. Der er så et skilt til toppen. Vi sætter musik på. Gå lige nedad igen, så er der hernede. Og der var indgangen til soveværelset, vi fortsætter helt ned. Der er mit kisterum med en masse store kister med alt muligt mærkeligt i. Rigtig meget mærkeligt i. Og nu skal jeg lige på pause, fordi nu skal jeg lige hen til... Nej, ved du hvad? Nu går jeg herned i min lille gårdhave. Herhenad. Og der er nemlig en af mine miner. Jeg har 2 miner. Det her det er sådan den dybeste af dem. Og der er ret langt ned, så jeg sætter lige på pause, mens jeg går ned og starter igen, når du kommer ned. Så Lasse, nu er du på igen. Så skal jeg lige dynamit. Vi kan en lille springning mere. Og vi har lidt ledninger. Sådan så vi kan stramme herhen. Vi sikrer afstand selv. Har lige tid at komme. Derfor bliver vi lige nødt til at fjerne togbanen på vores vej. Og der aktiverede jeg så springningen. Og så har jeg sørget for at gøre min mine lidt dybere. Jeg vil ikke gå ned, fordi det tager lang tid at komme op igen. Så vi stedet vil lige smadre knappen. Og så har vi ellers bare en lille gåtur for at gå op igen, og der er sådan her pause igen. Så er vi op igen, og det er så her, du kan se min lille altan. Jeg skal nok vise lige lidt mere. Nu går jeg lige ind i gangen igen. Det er det gangen hen til mit hus, og der er så lige en sidegang her. Og vi så kan lov til at komme op her. Der ligger så min lille altan derovre, og min udsigtsplatform her, der. Og min lille TNT, det var en fejl, jeg placerede den. Så jeg ned i min hule. Der vil jeg ikke lige hoppe ned, for ikke at have så godt af. Så jeg lige gå ned igen. Så går de hele vejen tilbage, hele den lange vej tilbage. Så ses så vi tilbage til kistrummet og med opgangen til mit opholdsrum. Der er så her endnu et dør ind her, hvor vi så kan gå herhen, hvor jeg har lidt kulmineværk her, men det er desværre udtømt. Ude i en bambusplantage, hvor jeg har enormt meget bambusboksen. Så her, hvor der står en minivogn, den skal vi smadre fast på minivognen. Så er det på vand, der har selv lidt det ned, og det går hele vejen igennem, og jeg er helt ud til havet, og jeg i starten gik det kun dertil. Så vi går tilbage. Jeg skal lige tilbage til minen og op på toppen, og så viser jeg det. Nej, op på der, hvor du har været til, at sætte lige på pause igen. Og vi fortsætter igen. Nu viser jeg lige min minivogn her. Min minivognsbane, den starter helt heroppe fra næsten op på toppen. Og vi sætter den i gang, og vi skal huske at komme ind. Og der er så ellers ret langt ned her.
og får det hele. Og hvor er du lige begyndt at have får. Men heldigvis havde vi fart nok på, at det har fortsat nedad. Det var jo heldigt. Så fortsætter vi ned på stranden og ned igennem det her. Ned i stenen. Der var en lidt sidespor der. Og så fortsætter vi her. Nu er vi kommet lidt ud i gangen. Der fortsætter vi helt bare ned. Min mine, den er enormt dyb. Det ser man ikke meget her. Vi sætter på vej op. Det tager lang tid. Og sådan der. Er vi næsten henne ved enden. Det får lidt tid. Så har vi kørt derhen. Der er vi langt. Det er de små veje. Så. Så. Det er andet her. Og vi skal så ud op igen. Jeg kan fortælle. Og der er flere gange, man lige kan gå hele vejen op ad den gange her. Gå op ad et stykke, der kun er togbane. Og så længere op kommer der også en trappe, som er hopbevært. Så er der mine gange her. Flere steder. Det er mine gange, hvor man kan, hvor jeg så træder længere ind. Gange. Så falder jeg så pause, så viser lige næste gang. Så nu er vi næsten oppe i mine. Her. Men så er du kommet med den så. Det er min dobbeltdør for at beskytte mig mod hvad der kan være bare nede i minen. Så har du 2 gange her en bamse. Det er op ad min kammer gå. Herhen ad mit værksted igen. Så vil jeg lige op i mit soveværelsetur. Ja. Der er så her min toppen. Bare hele vejen op til toppen her, jeg har bygget. Godt nok lidt tid. Ja. Og så har vi faktisk næsten op på toppen. Og hvis du kan høre nogle underlige lyde ud over Minecraft-musikken, så er det herovre fra min portal til helvede. Helvede, adgang på eget ansvar. Og det kan være, det er en senere video, jeg skal vise dig derhen. Men det her det er sådan det mest vigtige af mig. Der er mere, det kan være, jeg viser dig det i andre film. Der kan du se ned til min dal, hvor du allerede var nede og springe lidt. Og nu stopper jeg videoen. Det er en god video. Tak fordi du kiggede med.